sådan nogle firkantede kartofler og agurker og rødbeder og gulerødder kan tage rigtig lang tid at snitte i et køkken. Men nu har vi heldigvis fået en helt ny måde at gøre det på. Prøv at se med her. Hej. Efter rigtig mange forespørgelser, der har vi fået anskaffet et terningegitter-sæt. De ser sådan her ud. Super skarp kniv. Og et gitter, hvor den ene side har nogle meget skarpe knive. Og den bruger vi i denne her maskine. Nu skal I se hvordan. Når I samler grøntsagshakkeren her, så tager I den her overdel og lægger på. Så er der den her pind, og den skal ind igennem her. Sådan. Og husk, indtil maskinen har fået kniven i sig, så lad være at sætte tilslutstrømmen. Det gør I helt til sidst. Løfter I her, og først skal den her udsmiderplade i dernede. Så sætter I den her på med de skarpe knive opad, og der er sådan en hak, hvor den passer ned til. Og derefter så kommer kniven i sådan her. Så lukkes låget til, og om stikket i stikkontakten, så er den klar. Der kommer også lidt agurk med ud, så man skal nok lige rengøre maskinen, inden man begynder at skære terninger med en ny grøntsag. Og så til det, som maskinen nok mest vil blive brugt til, nemlig kartofler. Når I er færdige med at bruge maskinen, så skal I gøre kniven ren og også det her gitter. Og det skal I også gøre mellem hver gang I skal skære en ny grøntsag, for ellers så bliver kartoflerne røde af rødbeder. Og det kan man gøre sådan her. Hold gitteret sådan her, og så sådan, så er den ren og kan skylles af. Og det er altså vigtigt, at I gør det fra den stumpe side, ikke fra knivsiden. Og I passer rigtig meget på, fordi både denne her og denne her skive er meget skarp. Og så lige en ting her til sidst. Terningens skæresættet må ikke bruges til grøntsager, der er meget hårde, f.eks. knoldselleri. Så sætter skiverne sig simpelthen fast. Jeg prøvede det, og prøv lige at se, hvordan det gik. Så prøver vi lige med noget selleri.
Thank